Jambalaya, det er altså ikke kun en rigtig god sang af Hank Williams. Det er også en skøn ret fra det kreolske køkken i Louisiana. Og hvad er jambalaya så egentlig? Ja, man kunne måske sammenligne det lidt med en risotto eller en rispilaf, eller måske sådan lidt over i noget paella-agtigt. Vi skal i hvert fald ud i en risret. Og det er der jo flere, der skal her for tiden. Men lad nu det ligge. Hvad skal der i en jambalaya? Ja, altså man kan lave den på forskellige måder. Nogle kommer skaldyr i, nogle kommer kylling eller fisk eller noget andet kød. Men der er altså visse ting, der skal i en rigtig jambalaya, hvis den skal være rigtig. Så lad os lige tage et kig på, hvilke ingredienser der skal i. Vi begynder med det, man i det kreolske køkken kalder The Holy Trinity, den hellige treenighed. Og den består af grøn peber. Her bruger jeg 2 styk, blegselleri, sådan 3-4 stilke, og 2 løg. Og ja, i det her tilfælde 1 lille bitte løg og 1 meget stort løg. Vi skal også bruge 2-3 fed hvidløg. Her brugte jeg det kinesiske, og noget bredbladet persille, og en dåse flåede hakkede tomater. Så kommer vi til kødet. En halv chorizo-pølse af de tørrede. Jeg bruger den spicy udgave, det klæder retten bedst. Og så skal vi have fat i en skive kogt røget skinke, og den skal være ca. 1 cm tyk, så vi kan skære den i tern. Og til den her jambalaya har jeg valgt tigerrejer, men det kunne altså også have været noget fastkødet fisk, eller kyllingfilet, eller måske svinekød. Så er der krydderierne. 1 teskefuld cayennepeber, en halv teskefuld stødt nellike, lauerblade og tabasco. Og ja, jambalaya er en lidt spicy ret, og det skal den også være. Men hvor spicy afhænger selvfølgelig helt af den enkelte smag. Så skal vi bruge nogle ris. Her har jeg valgt jasminris, men almindelige langkornede ris kan også bruges. Og vi skal bruge noget hønsebouillon. Og til den ret vil jeg ikke ofre en hjemmelavet, men nøjes med koncentreret flydende fond opløst i vand. Og endelig noget neutral olie. Og så skal vi ellers i gang med at hakke og snitte. Først løgene. Og så hvidløg. Og så de grønne peber. Og så blegsellerien. Og alt sammen i ret fine tern. Og så kommer turen til den tykke skive skinke. Og halvdelen af chorizo-pølsen. Og her har vi så de medvirkende. Åh nej, jeg glemte lige persillen. Sådan der. Og endelig kan vi komme over til komfuret. Vi starter med olie i en sorterpande. Og når den er godt varm, kommes vores grøntsager på. Løg, hvidløg, blegselleri og grøn peber. Og det sorterer man stille og roligt, mens man hele tiden vender på det. Og når det er faldet lidt sammen, tilsætter man chorizoen og skinken. Og de får lov til at riste ned i nogle minutter, til det ser cirka sådan her ud. Og så kommes risene ved. Og vi tilsætter cayenne. Og stødt nellike. Og persillen. Lauerblade. Og de hakkede flåede tomater. Og så stænker vi med tabasco, og hvor meget eller hvor lidt, det er op til en selv. Og så blander man ellers hele herligheden sammen, og lader det riste et par minutter, mens man rører.
og så hældes hønseformen på. Og der skrues helt ned for blusset og lægges låg på. Efter et kvarter kommes rejerne ved. Og så lægger man låg på igen og lader retten få endnu 5 minutter. Og så skulle den gerne se nogenlunde sådan her ud og dufte fuldstændig fantastisk. Og så er den klar til at blive serveret. Et lille drys persille. Og så er der jambalaya. Ja, så laver man altså jambalaya. Og skulle vi ikke lige smage på den? Altså jeg siger, at det smager godt. Og jeg tror faktisk, det er en af mine livretter. Det ved jeg godt, det siger jeg om rigtig mange ting. Men dengang, der passer det altså. Så gå ud i køkkenet og lav noget jambalaya. Og så sæt lidt Hank Williams på i baggrunden. Pas godt på jer selv. Vi ses igen.